Jeg synes, det mindste problem, vi har haft i den her debat, det har været folk, der dog har taget ordet, for så måske ikke at sige så meget. Det største problem har været dem, der har været tavse. Nemlig regeringspartiernes ordførere, som har været pinligt fraværende. Jeg nærer egentlig veneration og respekt for hr. Hønge og hr. Vanopslag, som velvidende, at vi er nogen, der vil gå til dem, stillede sig herop og tog imod de velfortjente øretæver, som vi så tildelte for den manglende opbakning til folkeafstemningen. Men I stod her. I havde mod og mandshjerte for at forsvare jeres upopulære standpunkt, og det kalder på respekt. Det samme kan ikke siges om Moderaternes, Socialdemokraternes og Venstres ordfører. Og når jeg tager ordet her som privatist, så er det hverken fordi der er noget, der er sagt af Dansk Folkepartis ordfører, som jeg er uenig i, eller fordi jeg unødigt skal forlænge debatten, men fordi der er noget, jeg godt vil sige til statsministeren. Fordi både i valgkampen, men faktisk også efter, der havde vi, synes jeg, nogle rigtig gode drøftelser af, hvad det er, der kan være årsag til, at især mange unge mennesker har svært ved at finde rod i livet. At især mange unge mennesker endda kommer ud og bliver decideret syge i deres sjæl, som følge af de strukturer, samfundet er bygget op omkring. Og jeg tror ikke, at der er nogen, der bliver mere syge ved at afskaffe store bededag. Men den tendens, hvor man som regering på så kort tid føler sig beføjet og bemægtiget til at rykke nogle af samfundets centrale institutioner op med rode, det er en del af problemet. Der er sagt meget om arbejdsudbud, og der er sagt meget om den danske model på arbejdsmarkedet osv., men der er ikke sagt så meget om, hvad det egentlig betyder at have traditioner, og have en historie, som strækker sig tilbage igennem generationerne. Hvad det betyder både for den enkelte og for familien, og for os alle sammen som et folk. For den enkelte det at have en erindring om, hvordan man samledes i familiens skød, mor havde bagt videre, man hyggede sig, man vidste, at foråret var nær. I morgen skulle nogen i kirke, andre skulle på skovtur, og andre havde helt andre traditioner, men det var dog traditioner, som bandt familien sammen. Over i skolen, der talte man med andre om, hvad betyder det at have stor bededag. Nogen lærte om, at det gik tilbage til biskop Akker, og atter andre lærte, at det var Struense, men det var dog alligevel en fortælling, som gav en fælles rod i tilværelsen. Ligesom vores andre højtider gør det. Ligesom vores institutioner gør det. Det at have noget, der binder os sammen, som ikke er materiel karakter, som ikke nødvendigvis kan sættes på fakturer og sælges på det frie marked, men som er en åndelig karakter, en sjælelig karakter. Det er det, der gør, at vi som mennesker kan finde rod i tilværelsen. At vi ved, hvor vi hører til. Herfra min verden går. Det fordrer dog, at man ved, hvor i verden det er, man hører til. Og nogle af de ting, der giver os som mennesker allermest værdi, det er det, vi ikke selv har valgt, men som andre altså kan tage fra os. Der er masser af ting her i livet, som er styrende og definerende, men som vi ikke selv har valgt, hverken fra eller til. Vores navn får vi af vores forældre. Vores modersmål får vi af generationerne før os. Masser af ting, som betyder mere end alt det, vi vælger selv. Og i den gruppe, der er de traditioner, som igennem generationer og igennem århundreder er blevet overleveret. Og det er det, I fjerner en del af i dag. At I så til med gør det, uden nogen involvering af den væsentlige institution, nemlig kirken, som har endda gjort gældende, at det her strider mod selve bekendelsesgrundlaget, det gør ikke synden mindre. Og det er det, der er baggrunden for, at vi i Dansk Folkeparti, og heldigvis med andre partier også, har insisteret på, at vi, men først og fremmest I, skal være til stede i dag. Fordi jeres navne skal lyse i Danmarks historien, for det svigt, det er at gribe ind i de danske traditioner, i den danske kultur, i de minder, som om 10 år og om 20 år vil gøre, at børn og unge vil sige, hvad var stor bededag for en størrelse? Og derfor vil jeg bare slutte af med at sige, at for mit parti, for Dansk Folkeparti, der stopper kampen ikke her. Vi vil allerede nu annoncere,
at det her bliver et tema ved næste folketingsvalg, og vi har en plan om, at Stor Bededag skal så kun udgå af Danmarks historien i den tid, hvor det var fru Mette Frederiksen, der sad i den stol, hun sidder i. Tak, formand.